Hej, så det blev tid til endnu et eventyr. Det blev onsdag aften, og vi har lavet en ambitiøs plan her hen over påsken. Nu må vi se, om det lykkes, men vi skal. Nu går det sydpå. De næste dage, forhåbentlig på mandag, står vi i Esbjerg. Så det bliver nogle lange dage ned langs vestkystruten. Det bliver rigtig godt. Men vi har lavet sådan en simpeltur, så fuld oppakning, godt med varmt tøj. Og så sover vi indenfor i nogle dejlige hytter, og så kører du dernedad med nogle etapper, der bliver længere og længere. Så nu skal vi se, hvordan mine ben klarer sig. Og så er det bare kærestetur. Men lad os tage afsted, så vi kan komme derudad. Er du klar? En fin by. Så er vi på tur. Der dufter af fisk. Ja, der dufter allerede af fisk. Så det er helt perfekt. Det er en time, er det ikke? Hvad skal vi så ned til? Vi skal ned til Råbjerg Mille Camping, hvor vi har fået til at åbne en lille hytte til os, som ikke helt var åbnet endnu. På grund af frost er der ikke nok vand, men man ikke er bedre end et telt. Nu er det rart. Det skal vi lige have med, inden vi stikker sydpå. Det er jo ligesom en milepæl i dansk natur, men jeg er altid overrasket over, hvor lidt der er. Men sådan er det. Det er rigtig fedt. Lige et lille friluftstips, som er FEGO lektion 1. Men det kan godt være, at du ikke ved det jo. Når man har en kirke, så sidder tårnet altid på vestsiden. Det vil sige, at når jeg kommer her, så ved jeg, at her hvor jeg står nu, der har hovedkirken været mod øst, vest. Og på den måde kan man bruge kirkerne til at finde retninger. Det er jo altid dejligt, når man skal se. Men her står vi åbenbart i den gamle kirkebygning. Og så er det kun tårnen, der er tilbage. Men vi må hellere komme sydpå derudad. Godmorgen. Så er det dag 2. Det er den første rigtige dag. Vi er kørt fra Råbjerg Mile Camping. Minus 3 grader. Og det siger til 17 cm sne nede ved Esbjerg. Men vi skulle køre i en bramme hele vejen ned her, hvor der ikke kommer sne. Så vi håber, at vi kan komme ned, og sneen er væk længere ned. I dag er målet lykken. 85 km cirka. Af den her Vesterhavsruten. Så nu håber vi, det kan byde på en masse eventyr. Men det er i hvert fald flot her på morgenstunden. Så vi er fortrøstningsfulde derudad nu. Men lad os se, hvad vi oplever. Så har vi lige et pitstop, Rådbjerg Knud Fyr.
Vi har gået rigtig godt i dag dernede af, fordi at vi har rygvind, vi har solskin. Der er stadigvæk lige omkring frysepunktet plus 3-4 stykker. Men det går strygende dernede af. Vi har kun 20 km til Løkken, hvor vi skal sove i nat. Så bliver det hårdt i næste dag, men fantastisk sted. Rigtig mange mennesker ude, når solen skinner og påsken er her. Men naturen her er rigtig, rigtig skøn, selvom det er lidt køligt. Men vi vil videre igen, og endnu en naturoplevelse i bogen. Godmorgen. Så er det blevet lang fredag. Vi er ved at køre ud af Løkken. Klokken er 8:30 om morgenen cirka. Vi har en lang dag foran os. Vi håber at nå til Klitmøller, så det passer jo fint til lang fredag. I går kørte vi 85 km. Vi havde medvind fra ned ved Råbjerg Mile og ned til Løkken. Det var helt fantastisk. Jeg tror ikke, at nogen af os har kørt lettere 85 km. Rundt og se en masse. Og nu kører vi jo bare stille og roligt herned. Og så en del af vestkystruten, det er langs vandet. Så nu kommer vi herned. Og så kører vi ellers mod Blokhusen og Blokhusen hele vejen ned af. Så lad os komme videre. Så er klokken blevet 14:30. Vi er allerede rundt 75 km. Det blæser lidt, men det er medvind. Derude har vi en lille strand. Hanstholm helt derude bagved. Så vi skulle gerne op på de der 120 km i dag. Men det går strygende igen. Utroligt. Og det er jo vanvittigt flot her. Og solen er med os, og vi har set masser af dejlige ting. Så vi vil bare fortsætte vores eventyr mod Klitmøller. Fortsat. Så er vi i Hanstholm. Vi har lige siddet en time inde på det lille røgeri herinde. Klokken er blevet 18:30, og grunden til, at vi var inde på røgeri, det var, at vi var blevet anbefalet af stjerneskud. Så vi har lige siddet et, to kæmpe stjerneskud. Og nu er der kun cirka 13 km ud til Klitmøller, hvor vi skal på en campingplads derude og have sådan en lille tønde at sove i. Det er gået rigtig godt. Og vi har kørt 111 km, kan jeg se. Så det kommer lige over de 120, som vi har regnet med. Og det er bare gået super godt fortsat. Så nu vil vi køre ud med solen, der hænger lavt, og nyde det sidste stykke ud mod Klitmøller. Cyklerne, vi så en lille uden varme,
skal vi derned af. Vi har lidt anderledes dag i dag. Det siger til overskyet, men det ser videre, siger det der godt ud i forhold til overskyet. Så skal vi også med færge ned ved Tuberon, så det er også lige noget, vi skal fange, når der er timedrift. Men det kan vi ikke gøre noget ved. Vi ser, om det rammer godt eller skidt. Nu kører vi bare mod solen, så håber vi får en god dag. Det er jo dejligt at være på eventyr, men det er også dejligt at have minder. Og lige her, der har jeg i hvert fald givet minder til nogle andre. Nogle 30 håbfulde aspiranter under sæson 2 af korpset. Gik 30 km lige her. Så ser I med, så vil jeg bare sige velbekomme for oplevelsen. Nu vil vi køre videre. Det er ligesom om det går lidt hurtigere. Lige herude, der er start på 30 km. Så er vi lige kommet i Tuberon. Vi er lige kørt af færgen, som går over for det, man siger Akker. Det er jo ikke rigtig Akker, fordi byen ligger længere op. Vi havde rigtig god tid til færgen, men så lige nord på Akker, der punkterer jeg på baghjulet. Så får vi det lappet, og så har vi ellers kørt 10 km hård intervaltræning ned til færgen. Og den går 12.15. Vi kom 12.17, men heldigvis stod der noget færgepersonal med hænderne i lommen og kiggede på os. Så vi kom med, fordi ellers er der en time til færgen går igen. Og på den måde, så vil vi altså sidde i et lille skur og kigge. Men vi vil da hellere herover. Men nu har Tina lige kørt interval og trukken Erik i 10 km. Og nu er vi godt svedige. Nu skal vi lige finde et sted, og Tina kan få lidt tørt tøj på. Og så har vi 83 km til Søndervi, hvor vi skal sove i nat. Men det var lidt uventet at skulle køre interval, men dejligt, vi nåede det. Så kører vi her på en anden del end den, vi har regnet med af cykelstien, men det er etterne at lave lidt om, men det er lidt spændende, når der bare er løs sand blæst ind på cykelstien hver 20. meter. Det er ligesom om, cyklen synker bare i, men hvem har travlt, når vi skal køre 140 km i dag? Så er vi kommet lidt videre. Her er der endnu et minde. Lige der. Der startede marchen i korpset sæson 1. Lige dernede, der var kontrolvejning. Og så var der jo 25 km i alt. 12,5 op af de her fantastiske høfter. Store op til Borgbjerg Fyr og så tilbage igen. Og det, der ikke var med i tv, det var jo, at dem, der ikke klarede marchen, de fik en tur ned igennem her. Ud i bølgen blå og tilbage igen, så de var dejligt våde. Så var der en, der ikke kunne holde kæft, nummer 4. Han fik en del ture op og ned her. Men så kan man jo lære at lade være med at sige noget igen. Men et fantastisk område. Og det er jo sjovt at vise Tina det nu her. Men nu skal vi sydpå. Ned mod Fjaltinge. Helt derude i horisonten. Der har vi, hvad hedder det nu? Der er lige glemt. Torsminde. Derude har vi Torsminde. Og der skal vi også ud af. Så vi må hellere komme videre. Det er ligesom om dagen er en lille smule hårdere, når vi er intervalløb og sandbarriere, men sådan er det. Godmorgen. Så er vi ved at rulle ud af Søndervi. Vi kom til Søndervi i går aftes lidt sent. Det var 20:09. Men vi kørte 140 km. Men vi havde også lige nogle pitstop ved nogle venner. En fra outdoor-miljøet og en, jeg har mødt i korpset. Så det var jo ganske hyggeligt. Og det gik faktisk rigtig godt. Benene er der lidt ømme, når jeg lige har sat mig op på cyklen her. Vi har trukket den en lille smule. Vi har været et luksus. Vi er først afsted her 9:30, fordi vi skal ikke køre så langt i dag. Vi
forventer en 75 km. Så skal vi ned og besøge nogle gode venner. Blåmands Huk. Så nu skal vi bare nyde det. Og prøve at bemærke, hvordan solen den skinner. Og ved I hvad? Vinden er gået i nord. Så vi tager den i medvind igen. Så nu må vi ud og se, hvad den byder på. Så er vi ved dagens lille sidste lille stykke. Vi kører ned igennem det her øvelsesområde, der er ved Oksbøl, som jeg har haft masser af timer i, både i livgarden og senere som jægersoldat. Og lige hernede på den anden side har vi Blåmands Huk. Og her kører vi ud af militært område, hvor vagterne sidder, når der er afspærret. Så lige om lidt, så kommer vi ned til nogle gode venner, hvor vi skal overnatte i nat. Og det der er med vinden i dag, det er, at vi har rygvind, og nu er den stille og roligt mod det om at gå mod vest. Så det tyder jo på, at vi har rygvind til Esbjerg i morgen. Så da Tina, hun er bare verdens bedste planlægger på cykeltur. Det her, det hedder medvindsturen. Men nu vil vi køre ind og se, om vi kan finde vennerne. Godmorgen. Så er det vores sidste dag. Vi er på vej til at forlade Blåmands Huk. I aften er en rigtig god aften med nogle venner, burger og alting. Nu har vi en lidt nat dag. Lige under omkring de 40 ind til Esbjerg. Nu kører vi lige hernede ved vandet. Nu kører vi op og finder cykelruten igen. Og så skal vi ellers ind og have toget hjemme, men vi lægger altså godt ud igen. Det er solskin. Og vinden er gået til nordvest, så vi har rygvind til en afveksling. Så det er jo helt fantastisk. Så vil vi lige nyde den sidste halve dags tid her på cyklen. Så er vi tilbage i Lyngby. Vi er ved at pakke ud. Cyklerne er vasket. Vi har været hjemme i 45 minutter. De er vasket, de er hængt op, der er olie på. Nu skal der vaskes tøj, og vi kan se tilbage på en fantastisk rejse. 495 km over de her 4,5 dage. Lige hvad vi drømte om med vejr, med medvind og det hele. Selvfølgelig er det køligt, men vi har jo rigtig tøj med. Og det der er fedt uden for sæson, det er jo, at vi kunne køre det her store landskab alene, som vi så. Det, der er vigtigt nu, når vi pakker ud og slutter eventyret, det er selvfølgelig at få pakket ud hurtigt, så vi kan komme på plads. Men også ind til computeren, lige at taste alle de her små erfaringer, vi har til pakkelister, og hvad har jeg egentlig brugt, og hvad har jeg ikke brugt, og hvorfor har jeg ikke brugt det? Er det bare, fordi vi har haft godt vejr, og jeg ikke behøver min egen tøj, og alle de der ting. Og så skal vi bare tænke tilbage på, at nu har vi haft endnu et dejligt lille eventyr, og nu kalder hverdagen igen.